sagde han, da han var, eller når han endelig kom hjem. A.k.a. han skulle hjem, tage noget at drikke. Så skulle han sat, når man sådan går ud af sit hus, går ind i en sådan kasse for at lute noget stat, så hører man en køre væk i sin bil. Altså, i det mindste. Ja, jeg stillede mig bare til, jeg var sådan, jeg havde travlt, så jeg var bare til, at jeg kommer tilbage. Jeg fik ikke noget særlig meget, jeg kommer tilbage til, at jeg var død. Det er spændende. Hvad er fucking der, man. Jeg står og fisker det ene øjeblik, der er noget øjeblik, der er inde. Det er et kæmpe skib, der er på vej ud. Der er ved den her care package, der er så mange biler, der kører rundt. Tidligere. Så jeg, på Marketplace, så købte jeg fuldt sæt af Jerry Namo. Nu er jeg så gået, og jeg dræber sådan nogle all times og sådan noget. Og jeg har nu fået fire gange har jeg fået af Jerry and Shoes. Oh. Lord. Det er legit noget fucking gør. Shit, jeg har ikke alle mine abilities klar. Jeg er boss, jeg er ægte cancer. Jamen, det er alle sammen shit, det første, det er bare så. Fuck, hvor vi er gode. Se alle de der headfield og sådan en lille boy. Det er en eller anden passion. Det er mig. Det er sådan en ting, de sidste season, ingenting til dig. Ja. Seasoning. Jeg gør det, jeg kan det sige. Yes, det gør vi. Jeg bruger min cooldown, så man bliver givet. Der er en workers til arbejde. Ellers så må du sætte grafikken ned i Black Desert. Ellers så bare... Så skal jeg kun tænke, når du er online, så vidt jeg forstår. Men jeg skal nok bossen, det er min quest.